Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der vil jeg lave en vlog, og så håber jeg, at jeg vil nyde den. Og jeg vil vise jer, hvad jeg laver videre på min dag. Hej. Dum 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 dum. Så det ser ud, når man skal frisbeer. Jeg har bolden. Jeg har bolden her. Kom så. Oj. Oh. Og så scorer de. Jeg har været i gang med nogle mave, og det får I lov til at se. Jeg har meget friendly, som spørger om jeg filmer, så ja, det gør jeg faktisk, at jeg bare tager med. Let's go Pokemon. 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 Let's go Pokemon. Vores bedste. Du får mere at se.
What's up, man? Vi er i gang med gul. Der er Pokémon, Pokémon. Yes. Så. Ja, tak. Smukt. Jeg kan lige afsnit. Det er ikke sådan noget grund, men... Ja, vi fanger en Pokémon! Pokémon! Okay, jeg har en... Jeg har en Pokémon til her. Så er det lige her. Så tager vi... Kom. Vi tager en mere lige. Jeg skal lige finde sådan en af de der... hvad de hedder. Der er Weedle. Power up. Trælpas. Og så har vi lige fanget en ny Pokémon her. Skal vi se her. Så. Sådan her. En next generation af en lille fish. Så er jeg kommet tilbage fra at have været ude og lefte Pokémon. Og jeg fik knækket nogle æg, og kæmpet mod nogen, der var i vandet. Jeg vandt over en Dragonite, jeg ved ikke lige, hvordan det var på 500. Men ja, og så, så i aften skal jeg lave mad. Jeg skal lave pasta med kødsovs. Og I kommer også til at se mig lave pasta med kødsovs. Så glæder jeg heller til det. Men lige nu, der skal jeg ned og købe ind. Så... Ja, så holder vi med sådan en pitstop lige her, sammen med Magnus, Jonathan og Strøm. Så ja, det er på min fine skole. Hej så alle sammen, nu er jeg tilbage igen. Nu var jeg i gang med at lave noget pasta med kødsovs. Se hvor lækkert det ser ud. Og min mor overhovedet ikke hjælpede mig. Det er fordi, vi har været i gang med over skolen på et tidspunkt, hvor vi fik sådan en opskrift med pasta og kødsovs, og så lavede det, og så spiste det. Så har jeg... Så har vi sådan taget dem her. Okay. Men ja. Ja, det ser meget lækkert ud. Jeg håber også, det kommer til at smage dejligt. Ja. Så vil jeg sige tak, fordi I gad at se med. Jeg håber, I kunne lide videoen.